flyttede ind nede i nummer 17. Den lille gnom skulle absolut have de store lyskæder hele vejen langs gavlen. I flere farver, og de kunne blinke. Men det var kun begyndelsen. Han anede ikke, hvad han havde sat gang i. Der startede gadens lyskamp. Better not cry, better not
husker stadig festerne. Ja, jeg var en sprød sag. Det er det stadig. Og nu er det tid til firmajulefrokosten. Hvilket slips skal far have på i år? Det bliver den her. Shoppes julegaver. Ikke fordi jeg er tidspresset, men ja, jeg kan jo lige så godt få det ordnet. It's not like Christmas at all.